Vi har lavet en videorapport om ølbrygning og Gærsætters vækst. Og vi vil fortælle, hvordan vi har brygget vores egen øl. Formålet er at brygge en super lækker øl med brus. Og det vil sige en øl, der har en flot farve og god smag. Og god smag. Okay. Til vores øl, der skal vi bruge maltekstrakt, crystal malt, humle, gær og klar urt. Man skal bruge cirka 2-3 timer i køkkenet for at lave det. Okay. Først så skal man fylde gryden op. Vi har lavet 2 gryder, fordi at vi er så mange i klassen, så vi skulle alle sammen have øl. Og vi var meget tørstige, så derfor lavede vi det i 2 gryder. Og så havde vi hver 2 brygmaster. Og han var blandt andet brygmaster. Okay, det var musik. Ja nok, det var jeg. Yes. Og vi har dem fyldt med til 12-15 liter vand, men ikke helt til toppen. Og så satte vi dem over til komfuret. De skulle så varmes op til cirka 65 grader. Og mens man så gør det, så kan man sterilisere gæringsbeholderen. Sådan et eller andet. Og humlen, det er vigtigt, at man gør det her. Humlen skal deles op i 3 portioner. Det er så gange 2, fordi vi havde 2 gryder. 40 gram, 20 gram og 20 gram. Når vandet er nået op på de her 65 grader, så skal man tilsætte den knuste malt, og så skal man skrue ned for blusset. Og så skal man lade det stå ved konstant temperatur i sådan 30 minutter cirka. Man skal så fjerne malten med en si, så der ikke ligger klumper og ting og sager i den. Og nu har man så fået al farve og smag ud af den ristede malt og ned i vandet. Så tilsætter man den tørrede maltekstrakt og rører rundt indtil det er opløst. Nu hedder det bare urt, den blanding man har lavet. Så skruede vi op for varmen og tilsatte den første portion humle og ventede til det koger. Til det kogede, hedder det. Så skruede vi ned og rørte rundt indtil humlen sank, og så lod vi det hele småkoge i 45 minutter. Yes. Den her første humle, den giver ikke rigtig noget smag, den giver bare bitterhed i øllen. Så det, man skal putte humle i 2 omgange, for at få rigtig god smag. Efter vi har tilsat det her i de der, og kogt det i de der 45 minutter, skal man tilsætte smagshumlen. Og så, mens det koger, skal man tilsætte klar urt, for at få proteiner til at klumpe sammen og sætte sig ned i bunden, så øllen, eller så det hele samler sig, så det er nemt at spalte proteinerne. Bundfaldet fra øllen til sidst, når vi er færdige med det. Og det lader vi så koge i 15 minutter. Så tilsatte vi den sidste portion humle og rørte rigtig godt rundt. Og så gav vi det 10 minutter, mens urten gradvist kølte af. Og så får vi aromaer og smag fra humlen, som normalt vil blive kogt væk. Vi fyldte gæringsbeholderen op til 22 liter med koldt vand fra hanen. Og så skulle vi sørge for, at der var meget iltning i vandet under på. Vores gæringsbeholder var sådan en stor dims af glas, som kunne rumme 22 liter. Gæringstemperaturen, eller den optimale gæringstemperatur er på 20 grader, så der skal man lade gæringsbeholderen stå. Og så, hvis det er under 18 grader, så tager gæringen lang tid, og over 24 grader danner der en uønsket smagskomponent i øllet, så øllet smager simpelthen bare dårligt. Og så gæringen kommer i gang i løbet af et par døgn, så vi lod den bare stå i et stykke tid. Hvor mange dage var det? Vi lod den stå 2 uger. 2 uger siden. Vi lod den stå i 2 uger, 14 dage. Lidt mere end et par dage. Yes. Og så da vi kom i skole, den næste gang, så havde vi vores egne flasker med, og så hældte vi øllet op i og smagte på det. Og så hældte vi sådan nogle brugstabletter i, så der kom brus i øllet, fordi det skal der være i øllet. Og så lukkede vi flaskerne, og så var det klart. Yeah! Hej, vi vil gerne fortælle lidt om gæringsprocessen og hele processen bag ølbrygning. Og så vil jeg gerne fortælle noget om respirationsprocesserne af aerobt og anaerobt. Ja, Yes. super. Hvis vi skal lave en alkoholgæring, så vil vi starte med at putte lidt gær og for eksempel glukose i et glas med noget vand, og så vil vi lukke af for ilten. Vi vil herefter prøve at se gærsætternes vækst, som kan inddeles i 4 forskellige faser. Nølefasen, den eksponentielle fase, den stationære fase og dødsfasen.
I nølefasen der begynder cellerne at tilpasse sig, og de begynder at danne enzymer, og de spalter sukker til glukose, optager glukosen, og begynder at udnytte det til forskellige energikilder. Glukosen bruges herefter til respiration, og den vil begynde at bruge al ilten i beholderen. For at danne energi af glukosen spaltes den til alkohol og kuldioxid, det er gæringen. Og så derefter kan man så sige, at alkohol er gæringens affaldsstof, og cellerne begynder nu at vokse. I den eksponentielle vækstfase vokser og deler cellerne sig. En celle deler sig til 2, og kuldioxid frigøres ved gæringen. Når den stationære fase, der stiller gæringen, fordi gæringen har brugt alt sukker, og cellerne stopper så med at fordele sig, og der dannes alkohol, og procenten vil stige. Og dødsfasen, det er, hvor alkohol dræber fuldstændig gærcellerne, og gæringen stopper. Så er der lidt om de to forskellige respirationsprocesser, anaerob og aerob. Aerob respirationen er effektiv. Det bliver udført af eukaryote celler. Og glukoses udbytte i den her er 2 ATP, 2 NADH og 2 pyruvater. Det kommer fra cytosol til mitokondrien og bruger ilt som en elektroacceptor. Så er der anaerob respiration, og det er ikke særlig effektivt. Det bliver udført af prokaryote og eukaryote celler. Indeholder 2 ATP, 2 etanol og 2 CO2 eller 2 laktater. Sker kun i cytosolen, og den bruger ikke ilt. Noget, der er fælles i de to forskellige processer, er, at de begge skal bruge glukose og 2 ATP. Og de skaber begge energi. Resultatet af vores ølbrygningsprojekt, det var, at vi fik lavet, og vi fik fremstillet en rigtig god øl med brus. Og vi var så heldige, at vi kunne vise den nede i Agoran foran alle mulige andre AMG'er, hvor vi havde lavet en rumraket, hvor i det øl kunne være. Designet på signen. Rumraket. Hvor vi havde interstellar musik i baggrunden. Og øllen var rigtig god, og så det var skide godt. Super.